میوانن هجا خوشویستان و همو بخیراتنه اف گالایا کردی یا سالا 2008 بچپکی و گلک سپاس کن همو هاتنه. Vi vil gerne byde alle velkommen i aften til kurdisk gala-aften. Ja, og jboko ev gala ko hatiye damezrandin em gelek spastarı ki kesekikin ko evji dinav kerge da kardikit ve evji hevale me kak dilavere. Så vil vi Så vil vi også gerne præsentere en mand, der står for det Danmark-koordinator, Kurdistans regionale regering og nordisk repræsentation, Kak Glauert. Han vil gerne sige et par ord. Værsgo, Kak Glauert. Tak alle sammen. Det er ikke meningen, at jeg skal holde en til. Jeg vil bare byde alle sammen velkommen. Jeg håber, at I får alle sammen en rigtig dejlig og hyggelig aften. Og I må undskylde, fordi det er første gang, vi gør det her i Danmark. Hvis der er noget, der mangler, hvis der er noget, der er rodet, så på forhånd vi siger undskyld. Det er os og Hanna, der skal styre programmet, så de skal nok komme og fortælle om de praktiske ting. Og endnu en gang velkommen til, og jeg håber, at det bliver en rigtig dejlig aften.